det lyder mærkeligt, at inspirationen kommer fra. Altså, mit trauma er min inspiration, ja. Dem, der siger det, det er fordi, de ikke har prøvet at være prinsessesmed. Så er der ikke mange prinsesser over det mere. Jeg synes faktisk, det giver lidt en fordel at være kvindelig DJ, da vi er undertal. Så man bliver lidt nemmere set, faktisk. Fordi man tænker, jo, respekt, en kvinde, der står og spiller, hvad så? Det er som om verden er ved at vende på en eller anden god måde, så det begynder at blive en fordel. Det er måske ikke engang en fordel, det er måske bare det, alle man har, sådan den naturlige tilgang til det. Altså, der er jo ikke nogen, der siger, at hold kæft, det er du fandme ringe til, men det er nok, fordi du er en kvinde. Det er mænd i det samme fag, som har givet mig deres dybeste respekt, og det er det, der rører mig, at man kan rykke sig på det punkt. Så de ser mig som en del af dem, helt fra starten af. Jeg kan godt snakke fra mig, og jeg finder mig ikke i noget. Freestyle er i momentet. Du kan ikke forudsige alt, hvad du gør. Du lever bare i det. Bevæger dig, som du vil. Følger musikken, er meget til stede. Der er mange, der betegner rustfrie smede som prinsessearbejde. Så var det bare sådan nogle små søde ting, man lige svejser rundt om. Der er små søde rør, men det kan også være nogle store ting. I'm disguised as a man. I feel like a woman. Du ved, der er ikke noget der. Det er mit gender og det hele. Men jeg går klædt som en mand, og jeg opfører mig meget maskulin, fordi jeg føler, det er den energi, jeg har blevet mødt med, og for at kunne kæmpe imod den. For ikke blive sat i en boks som en kvinde, der ikke kunne de samme ting, eller man sådan bliver lidt set ned på, eller whatever det kunne være. Så har jeg bare tilpasset mig den energi. Så tog min storebror mig med til noget biltræf. Så blev pengene brugt der, og jeg mistede mit kørekort til gaderæs, dengang jeg var 18. Og det at være bil og fart, og det har været rigtig sjovt. Og det var så der, jeg begyndte det erhvervsmæssige uddannelse inden for biler. Men så savnede jeg at lave noget med mine hænder. Så blev det smed. Det starter for mig med freestyle, med en lærer, som også ender med at misbruge mig og udnytte mig på det, fordi han kommer så tæt på mig som lærer, danselærer. Jeg tror, ofre har en tendens til at skylde skylden på sig selv også, og man er bange for ikke blive hørt, og man er bange for, at de vælger hans side. Altså, mit trauma er min inspiration, ja. Men det er der, det kommer fra, at den kamp, at man gerne vil have noget retfærdighed for det, selvfølgelig. Så det skal vi nok få. Altså, jeg bliver den første kvindelige lærling, der bliver udlært herude, og kvinder, de er kun ved at blive mere eftertragtet. Og man skal ikke veje 100 kilo af kæmpe overarm for at kunne leve i fag. Man skal bare have et gå på mod, og så skal man bare vise dem, at det er ikke dem, der ved alt. Fordi jeg har overbevist rigtig mange herude, hvordan man kan gøre tingene anderledes. Netop fordi jeg ikke har musklerne, men jeg har hjernen. Og kvinder, de tænker bare anderledes, og det er der rigtig mange firmaer, der kan bruge. Jeg tror bare, det er nogle gange svært for mig at svare på helt, sådan hvordan man agerer som kvinde i enten miljøet som danser eller DJ. Det er som om, jeg kan ikke relatere til de her ting egentlig, fordi jeg har undgået det, fordi jeg bliver ved med sådan bilde mig selv ind, at du ved ikke, at like, I'm a man, jeg kan også gøre, hvad I kan-agtigt. Tonen den er sjov, og der er altid tid til at tage spas på dine kollegaer og stå og nappe dem med en tang eller give dem stød med svejser. Altså, der er altid plads til humor herude, og det er selvfølgelig en kæmpe bonus, at man elsker at lave det, man laver. Så dagene de er ikke lange herude, selvom man arbejder 12-14 timer om dagen. Meget af det, vi bruger i Cypher Movement for eksempel, det er det her med, at vi åbner for alle. Og det tillader ligesom, at alle slags personer og mennesker kan dukke op til det her. Så det lærer også en meget, at
ikke bare at cope med sit eget, men også at gøre det, cope med andre. Altså sådan, hvordan håndterer jeg forskelligheder, og hvordan bliver jeg inspireret af andre, selvom de er anderledes. Der har været rigtig meget respekt for mig herude helt fra starten af. Jeg nyder hver sekund herude.